Emil vil cykle. Emil siger, må jeg cykle til skole? Jan siger, ja, det må du godt. Jeg kører i bil til Isby Teater. Du kan køre med mig, Ida. Så sætter jeg dig af ved Isby skole. Eller du vil måske også cykle. Ida siger, jeg vil ikke i skole nu. Jeg læser om Katman. Det er et godt blad. Der kommer et nyt blad i dag. Det skal vi også købe. Jan siger, jeg vil ikke købe det nye blad til jer. Det må I købe for de penge, I fik af mor i går. Kom nu, Ida, vi skal køre nu. Nu er Ida sur. Hun vil ikke i skole i dag. Jan siger, måske kan Emil købe det nye blad. Ja, siger Emil. Jeg har penge med, så jeg kan godt købe det nye blad. Så kører far og Ida. Emil går ud til sin cykel. Emil vil ikke i skole nu. Han vil først finde de 2 røvere. Emil cykler en tur i Isby. Han leder efter de 2 røvere. Emil cykler og cykler. Han kan ikke se røverne, men Emil vil stadig ikke i skole. Han vil lede efter de 2 røvere et nyt sted. Først cykler Emil hen til Jonas. Det kan være, at Jonas vil hjælpe Emil med at finde de 2 røvere. Men Jonas er der ikke. Jonas er i skole.